Der er mange. Der er et helt bundt. Ja. Prøv at tage dem alle sammen. Prøv at se. Ja. Sådan stod den jo. Ja, men det kan være, at den kan låse. Det låser jo bare ikke. Ikke nogen af de nøgler her, skal. Der er ikke nogen af de nøgler her, der virker. Det tror du ikke? Det har vi lige prøvet. Alle sammen? Ja. Det har jeg sidst. Ja. Ja, det er det. Er det det? Den er godt nok kun lige sådan, men sgu ikke du. Den kan ikke låse. Den kan ikke låse. Nå. Det kan den ikke. Så må vi have fat i hende der. Ja, men så må de jo... Nu må jeg lige snakke med hende der ejendomsmælderen. Selvom man lige får den til at hænge fast, så går den op igen. Okay. Så den låser, men den virker ikke. Der er godt nok mange små værelser. Så det er ikke noget med nøgle. Film også lige udenfor. Den virker bare ikke, den der. Skal jeg lukke? Ja. Ja, men nu skal vi også lige udfilme det her. Så det er jo lille dag, men så er det jo... Se alle skaverne derovre. Ja.